Velkommen til History Slam. History Slam er afslutningen på et formidlingskursus for historiestuderende på Syddansk Universitet. Kulminationen på kurset foregår på caféen bag mig, hvor de studerende præsenterer selvvalgte emner. Vi skal nu høre Niels Walterstorff Jensen fortælle om velfærd bag pigtråd. Det er jo krisetider i dagens Danmark, så jeg har en ven, der er på dagpenge. Og min ven her, han synes selvfølgelig, det er en noget træls situation. Og han beklagede sig til mig. Og så sagde jeg til ham, jamen, sådan lidt henkastet, jamen, du skal da være glad for at være på dagpenge. Og så han rynkede brynene og spurgte mig, hvordan kan det på nogen måde give mening? Så sagde jeg til ham, jo, for 120 år siden, der var du røget på kassen for at være et dovent og forfaldent menneske. Du var røget på fattigården. For fattigården var nemlig det primære middel, man brugte til at bekæmpe arbejdsløshed og fattigdom for mere end 100 år siden. Fra 1850'erne frem til 1930'erne, der var der tusindvis af danskere, der røg på fattigårdene, netop for arbejdsløshed. Og så fortalte jeg nemlig min ven her om Svendborg Fattigård, som er det sted i Danmark, man nok bedst kan få et indblik i den her tids syn på de fattige og fattigdomsbekæmpelsen. Og det er også den historie, jeg vil fortælle jer i dag. I 1872, der blev Svendborg Fattigård opført på en høj bakke uden for Svendborg by, midt imellem Galjebakken og købstaden. Og fattiglemmerne, de kunne så nyde den flotte udsigt ud over det idylliske Svendborg Sund og selve Svendborg by, gennem trammerne og ja, igennem pigtråden. Mens, jeg forestiller mig, de her stolt spacerende borgere på aftentur nede i Svendborg by har kunne kigge op på fattigårdens billige gule mursten og være stolte af, hvor godt deres by tog sig af sine fattige. Men inde bag de her høje mure, kronede af pigtråd, der gemte sig der jo ikke et afslappende hotelophold for de fattige. Nej, snarere tværtimod, fordi man mente i Svendborg at have fundet kuren mod dovenskab, som selvfølgelig var grunden til fattigdommen, fundet kuren mod den her dovenskab, og det var jo tvangsarbejde, gerne i 10-12 timer om dagen. Og det havde jo flere fordele. Et, jamen, fattiglemmerne kunne blive genopdraget til hele bevidste samfundsborgere, og to, så kunne det også lige putte lidt ekstra i kommunekassen. Fordi de her penge, som de op til 80 indlagte fattiglemmer, de ligesom fik produceret ved hjælp af deres arbejde, jamen de kunne jo passende dække nogle af de udgifter, kommunen havde haft med at opføre det her imponerende trefløjet anlæg. Op på fattigården, der delte man de fattige op i to grupper. De værdige og de uværdige. Og de uværdige, det var, ja, det kunne være sådan en som mig, en arbejdsdygtig ung mand, som har ikke nogen fysiske skavanker, men som så var arbejdsløs, selvfølgelig selvforskyldt af dovenskab. Det kunne også være løse kvinder, tiggere eller hjemløse. Og det var dem her, der skulle kureres med tvangsarbejde. Og det var jo sådan en som dem. Altså min ven på dagpenge, han ville være røget direkte ind bag muren i den uværdige afdeling. De værdige derimod, det lyder også lidt, det kan man også høre lidt på navnet, ikke? Det er, de ville have fået lidt bedre vilkår. Det var gamle og syge og sågar blinde, og de havde jo en undskyldning for deres fattigdom. Så de fik lidt bedre vilkår. De skulle selvfølgelig stadigvæk arbejde, bevares, men lidt bedre vilkår. Der var for eksempel heller ikke kønsadskillelse, som det var over i den uværdige afdeling. Det var selvfølgelig også meget smart, fordi det var alle de løse kvinder, så det er forståeligt nok. Men de værdige, der kunne skikkelige ægtepar stadigvæk få lov til at bo sammen. Navnene på de forskellige afsnit beretter også om den her adskillelse. De uværdige boede i arbejdsanstalten, og de værdige i forsørgelsesanstalten. Så der man kan bare høre navnene, hvad kosten var for de forskellige beboere i forskellige afdelinger. Og der var en meget stor skam forbundet med at være indlagt på fattigården. Også selvom man var værdig. Selvom man differentierede mellem grupperne af fattige, så var det stadigvæk super pinligt at blive indlagt på fattigården, og mange kæmpede imod. Og det var også fordi, jamen, du mistede din frihed, men du mistede jo for eksempel også retten til at stemme i folketingsvalgene. Du mistede retten til at blive valgt til Folketinget, og du kunne heller ikke gifte dig med, hvem du ville. Så folk vidste godt, hvad der gemte sig inde bag murene på den her fattigård. Og man var der jo heller ikke for sjov. Det er jo tydeligt. Dans, sang, tobak og alkohol var forbudt. Så der var en streng disciplin. Og hverdagen var totalt reguleret af arbejdsklokken, der ringede, når folk skulle stå op, når de skulle sove, når de skulle spise, når de skulle arbejde, holde pause, genoptage arbejde. Hele hverdagen var bare lagt i faste rammer. Men
det er jo mennesker, vi har med at gøre, og regler er jo til for at blive brudt. Og i inspektionens protokol er der listet regelbrud efter regelbrud. Og det hyppigste indtag af, den hyppigste regelbrud, det var jo indtag af alkohol, og den der med følgende fuldskab. Og det er jo noteret i et enkelt år, det er noteret i protokollen, 156 gange, at der er nogen, der er kommet beskænket hjem, som det hedder. Og et eksempel på det er stenhugger Flint, som var noget af en Houdini. Den 1. februar 1919, står der på protokollen. Flint kom hjem i nat efter udgang til begravelse. Absenterede sig over muren sidst på formiddagen, var stærkt beruset. 2. februar. Flint var i løbet af natten kravlet over muren udvendigt fra, gået ind og havde lagt sig i sengen med tøjet og skoene på, bortgik over muren igen ved 6-tiden. Det siger også lidt om de her murs beskaffenhed. Flere forsøgte også at smule den her særdeles eftertragtede alkohol med ind på fattigården, så man var nødt til at opføre eller indføre kropsvisitering. Og samme år er der også noteret flugtforsøg og udeblivelse fra arbejde 67 gange, og 28 gange straffes en indsat for ufred, vold eller griseri, og 2 gange for tiggeri. Og apropos griseri, så står der i protokollen den 26. oktober 1880. Da jeg i aftes kl. 9.15 efterså anstalten, fandt jeg 2 senge i fruentimmernes afdeling tomme. Det var aldrig godt. Nemlig Claudine W.'s og Johanne H.'s. Og ved at eftersøge dem, fandt jeg døren mellem fruentimmernes og mandfolkenes afdeling åbent. Begge fruentimmer var i mandfolkenes arbejdsværelse, i mørke, sammen med rebslager Svend E.H. og skomager Svend H.P.P. Så det var ikke alle, der overholdt de her regler. Og så dem, der ikke kunne overholde de her mangfoldige regler, jamen, så havde man jo 2 små spartanske isolationsceller. Og der var der mange, der endte i. For eksempel Christian W., som i 1881 forsøgte at lave en slynge og en jernkølle ud af en vinduesramme. Men han blev opdaget og så smidt ind i de her celler, som jo også gik under navnet fuldebrummerne. Og det siger jo egentlig ret meget om deres sådan primære funktion. Det her arbejde, jeg har nævnt, som lemmerne skulle udføre, var for det meste meget krævende, hårdt fysisk arbejde. Og det kræver en rigelig mængde brændstof, for at folk de ligesom kan holde sig kørende. 11 timers arbejde på en varm sommerdag berettigede en til 4 måltider mad, mens 9,5 times arbejde på en lidt kortere vinterdag, jamen det kunne give udslag i 3 måltider mad. Kosten var sat fuldstændig i system, altså var gennemreguleret. Så vi kan gå ind i dag og så se, hvad har folk fået, og hvordan har kosten været sammensat. Og det er jo bestemt ikke dårlig mad. Den her scene fra Charles Dickens, Oliver Twist, hvor Oliver han får sådan en ordentlig kindhest, fordi han er op for at spørge efter et måltid mad nummer 2. Det har altså ikke fundet sted på de danske fattigårde. Faktisk så kan vi gå ind, og så kan vi tælle op og se, jamen de har faktisk fået 3.000 kalorier eller mere om dagen. Ganske, ganske ofte. Og det er jo betragteligt mere, end hvad en voksen mand egentlig skal have. Så hvis man sammenligner med den kost, som daglejer og arbejdere har fået uden for murene, jamen, så fremgår det tydeligt, at fattiglemmerne faktisk har fået rigtig god mad. Men altså, det er jo ikke Noma, det her, vel? Det er jo ikke gourmetmad. Det drejer sig om gule ærter og fedtemader. Ikke? Og de skulle holde arbejderne kørende frem for at være en gastronomisk nydelse. Og man kan se, at altså, usædvanlige begivenheder bliver belønnet med luksusmad. Christian den 10. første fødselsdag som konge i 1912 bliver belønnet med rød sarkosuppe, fede kalvesteg, snaps og så er det vigtige, pålæg til aftensmaden. Og jeg bare det her med, at pålæg det er så usædvanligt, at det skrives ind i protokollen. Det viser jo lidt om, altså, hvad standarden er normalt. Ikke? Men vi kan så gå ind igen i protokollen og så se fra 1912 og til 1932, jamen der er faktisk standard, at der bliver udleveret pålæg. Så vilkårene bliver gradvist bedre og bedre på fattigården. Men madpolitikken på fattigården understreger jo, ligesom hvad det her det handler om. Det handler om arbejde. Fattigdom, det var en forbrydelse. Så derfor så skulle fattigdom, det skulle straffes. Fattigårdene skulle være en straf. Så da fattigdom i slutningen af 1800-tallet og i starten af 1900-tallet, stoppet med at blive opfattet som sådan en selvforskyldt forbrydelse, altså stammende fra dovenskab, jamen så var fattigården jo forældet. Fattigårdenes endelige banemand, det blev K.K. Steinke, som var socialminister.
Og han indførte en lang række reformer, som moderniserede den danske sociallovgivning. Man gik fra for eksempel, at fattige, arbejdsløse og trængende, de gik fra at blive smidt ind på fattigården, hvis de skulle have noget hjælp, i stedet for at kunne de modtage det i eget hjem. Og det var et gevaldigt skridt fremad. Så Svendborg Fattigård stoppede med at huse de her folk, og det var primært et hjemsted for hjemløse og farne svende efter 30'erne. Og stemningen var blevet en helt anden, og der var ikke længere så mange sammenstød, og cellerne blev ikke brugt som overnatningssted for de her alkoholglade beboere. Fattigårdene, hvis man skal se på dem, de var en løsning. De var en løsning, eller løsningsforslag til fattigdomsproblemet. Det, der for os kan fremstå umenneskeligt, barst, ja, endog direkte primitivt, var jo egentlig det var velfærd. Det var bare velfærd bag pigtråd. Og det var derfor, at lemmerne de er indlagte og ikke indsatte. Man vil gerne hjælpe dem dybest set. Og det er jo den samme motivation i en anden kontekst om forbedring, om afhjælpning af fattigdommen, som ligger til grund for vores tids sociallovgivning. Det er bare en anden tilgang. Så når man studerer fattigården, så skal man også huske den her kontekst, de indskriver sig i. Den måde, man ser på de fattige, definerer jo, hvilken hjælp de kan få. Hvis man ser på de fattige som dovne, tarvelige subjekter, som skal genopdrages af samfundet, jamen så er fattigården jo en oplagt løsning. Men hvis man ser på fattigdom som værende et samfundsproblem, som stammer fra social arv, ulighed, udbud af job, uddannelsesmuligheder og meget mere komplekst, jamen så baner det jo vejen for omsorg, hjælp og ydelse uden for modydelse. Men retorikken om den dovne fattige er jo ikke ligefrem død endnu. Aktiveringen, selvforskyldt fattigdom, og de kunne da bare tage sig sammen, skulle de. Det eksisterer jo stadigvæk. Og det har klare paralleller til den måde, vi i tale satte fattigdom for bare for mere end 100 år siden. Og det er jo måske dårlige nyheder for min ven på dagpenge. Tak.